Det der er min svar på kommunikationsafleveringen. Jeg har i brevet gjort mig flere overvejelser i forhold til de forskellige teorier. Brevet her er en besvarelse fra et møde, der tidligere er afholdt med en ekstern samarbejdspartner. I dette brev har afsenderen godt kendskab til modtageren, og de har haft længere samarbejde helt fra 2013. Derfor er det en formel omgangstone, da dette handler om penge i form af sponsorat. Dog er der på samme tid snart og uformelt, da partnerne kender hinanden godt og har kendt hinanden længe. Havde det været en intern kommunikation, skulle fokuset på det formelle ikke være lige så vigtigt. Her er det mere vigtigt, at budskabet er tydeligt, og at det samtidig ligger en venlighed bag. Det er samtidig vigtigt, at hvis dette brev skulle sendes ud internt, at fordi virksomheden har en flad organisationsteori, at de ansatte føler sig som en del af denne beslutning og kan se fordelene i, at beslutningen er taget. Selvom den mundtlige kommunikation bliver besvaret via en skriftlig kommunikation via et brev, e-mail, burde dette ikke skabe nogen yderligere støj, eftersom der i den mundtlige kommunikation blev fremlagt et tilbud, som skulle hjem og vende i firmaet, før det endelige svar kunne komme. Derfor er det ikke en yderligere diskussion, men et svar på et tilbud. Støjen, der muligvis kan fremkomme, men som virksomheden ikke kan gardere sig for, er eventuelt strømnedbrud eller problemer med nettet. Hvis kommunikationen derimod var fortsat mundtligt, ville det være vigtigt at frembringe både de dårlige og de gode nyheder på sådan en måde, at modparten ikke skaber misforståelse. Dette er et vigtigt samarbejde for begge parter, og begge parter har interesse i det. Derfor er det vigtigt, at det bliver tænkt på ordvalg, kropssprog, mimik og betoning, eftersom partnerne både kan være seriøse sammen, men også have en venskabelig samtale, er det vigtigt, at der ikke mister fokus på emnet. I forhold til Gestaltloven er der lagt meget vægt på nærhed, information er anbragt i tætte sammenhæng med luft omkring sig, som vist heroppe i venstre hjørne, og længere nede under, også i venstre side, og helt til sidst nede i venstre hjørne. Og dette giver en ramme for øjet, og gør det mere venligt at se på. Der er brugt en vis forbundethed, da firmaets tekst heroppe i venstre hjørne er blåt, samt afsenderens navn nede i venstre hjørne igen, også er blåt, og dette giver et vis sammenhæng mellem at virksomheden og medarbejderne arbejder sammen forbundet. Og som sagt, så giver hele det her indtryk en venligere måde at læse det på. Det var alt for mig. Jeg har lagt noterne ned, hvad jeg har forklaret lidt om, nede i bunden her. Tak for nu. Hej.